Hej allesammen. Assalamu alaikum. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal starte, men jeg følte bare, at jeg måtte lave en video for at komme ud med det her budskab. I går var der endnu et skyderi ude ved Nørrebro. En kun 15-16-årig dreng blev skudt i hovedet 3 gange, har jeg hørt. Han er blevet slået ihjel. Han er blevet myrdet. Han er blevet dræbt af sine gerningsmænd, som render rundt og tror, de er gangsters. Kalder hinanden brormand, orale, orale, lad os skyde hinanden og spille gangsters, fordi vi har hørt for mange gangstersange og set for mange gangsterfilm. Prøv at høre her, hvad er det for en realitet, I lever i? Kom lige ud af den der boble engang. Er I klar over, hvad det er, I har gang i? I har berøvet en søn fra sin mor, fra sin far, fra sin søskende, fra sine venner. Fra en fremtid, han aldrig får igen. Han bliver aldrig far. Han bliver aldrig gift. Han kommer aldrig til at opleve, hvordan det er at have børn. Han var selv et barn. Det jeg ikke forstår er, hvordan kan du være så kold og kynisk, dig som har skudt ham? Eller jer som har skudt ham? Hvad er det, I har gang i? Det her, det er ikke en leg, det er realitet. Og det værste er, så render vi andre rundt, der skal være bange for vores liv. Jeg er 26 år, mand. Jeg er 26 år, og jeg frygter for mit liv, hver gang jeg går ud, mand. Hvad fanden er det for noget? Det der shit, det hører slet ikke hjemme i den her verden. På en eller anden måde, så beskylder jeg også musikbranchen for det. Jeg er selv musiker, jeg ved, hvordan det er. Jeg er selv sanger. Men nu om dagen, altså i gamle dage handlede alt om budskab. Altså det musik, jeg lavede, vi havde budskab i vores sang om, hvordan vi skulle ændre verden, og om hvordan vi skulle komme ud af de her problemstillinger, vi gengik. Men hvad er det, folk gør i dag? De åbenlyst motiverer og opfordrer til vold, stofhandel, misbrug. Jeg kunne blive ved. Og det her er også et opråb til dem, som hører den slags musik. Stop det. Hvis I skal høre musik, hør noget smukt. For et eller andet sted, så er musik lavet til at berolige dig, ikke også? Er det ikke derfor mange af os hører musik? For det meste, så er det for at stresse af, at vi hører musik. Men nu om dagen, når folk hører musik, de kommer mere op at køre, ikke også? De kommer mere op at køre, de har lyst til at gå ud og lave det ene og det andet. De bliver vrede. Og så er jeg ligeglad, hvad I andre siger, men altså, jeg synes, at den her slags musik kan gå ind og blive farligt, hvis man ikke kan kontrollere sig. Fordi det går ind og prikker til din underbevidsthed, lige meget hvordan og hvorledes du drejer. Det er jo kun musik. Det var bare et eksempel på, hvad der kunne være galt. Selvfølgelig det der med, at alle tror, at det er okay at være gangster. At man tror, det er sejt at være gangster. At det er en... Bro, du er ikke en mand. En rigtig mand. Han tænker på sin fremtid. Han tænker på sin familie. Han tænker på den eftermæle, som han vil efterlade den her verden. Ikke også? Hvad eftermæle betyder, det tror jeg ikke engang, du ved. Men det betyder legacy. Jeg taler til dig, som render rundt og skyder folk, mand. Jeg ved det ikke, men den her gang har det bare rørt mig rigtig meget. Der foregår selvfølgelig frygtelige ting overalt i verden, men det her ikke. Det foregår lige foran vores egen dør, mand. Har du ingen frygt, mand? Har du ingen skam? Du skal også den vej en dag. På den anden side. Du skal møde Gud. Hvad vil du sige til ham? Når du bliver spurgt om, hvorfor du tog hans liv. For hvad? Han er her ikke mere, og det er på grund af dig. Du er mand nok. Mand nok. Så jeg rundt og spille gangster og tro, du er en badass og en hård negl. Du er ikke mand nok til at bukke dig for din Gud. Jeg ved, at du ikke engang kan se dig selv i øjnene, mand. Og til alle andre, som ser den her video. Det kan godt være, at jeg møder en masse kritik nu, fordi jeg selv har haft en fortid. Sørg for at vise folk, hvor I står i sådan her situation. Det er meget vigtigt. Hvis I ser passivt til og ikke siger noget, når I ser sådan noget her, så vil det fortsætte. Og vi som muslimer er forpligtet til at kalde til det gode og forbyde det slette. Det vil sige forbyde, når vi ser noget ondt. Når du ser en blive mobbet. Når du ser en begå kriminalitet. Og du ikke gør noget ved det. At i det mindste tale ud imod det. Sig noget. Sig stop, hvad har du gang i? Tag fat i ham og sig på, hør her, det her det er en dårlig vej. Et eller andet sted, så er vi alle sammen ansvarlige over for de ting, som foregår herhjemme. Og rundt om verden også. Vi skal efterlade verden bedre, end vi finder den. Og jeg synes ikke, at verden er i en fin tilstand lige nu. Så lad os prøve at arbejde mod at gøre det her et tryggere sted, et bedre sted, i den tid, vi nu er her. Peace out.